Så det har nye, der er ved at ske nu, det er de her forskellige Burning Man, Rainbow Gatherings, tilmøder, de har kørt i lang tid, og de har været meget flygtige. Man har mødtes, og så efter 6-7 dage, nogle gange kun 5 dage, så har man taget det hele lejren ned igen og ud i det kontrolbaserede samfund igen. Det nye, der er ved at ske med moderne teknologi, det er, at der er nogle byggeklodser, som er begyndt at vise sig. Og de byggeklodser er sådan set basalt til, hvem gør hvad, hvornår. Og et redskab, det er så det, vi præsenterer her, hvor vi bruger internettet til det. Og her på newcirclemovement.org, der er vi 639 medlemmer. Og mig som er logget ind her, jeg har 378 landdråber, kan man se oppe i hjørnet, og det er vigtigt nu, fordi det forklarer jeg lige om lidt, at de her landdråber organiserer, hvem gør hvad, hvornår. Tilsvarende så er der på siden, alle kan dele deres projekt på siden. Her er et lille udsnit af de projekter, som allerede er der, selvom siden egentlig først blev klar for 4 dage siden. Og de bliver delt her på platformen, og for at vi kan have et overblik over dem, for at vi kan finde ud af, hvad er det, vi skal fokusere på, så har vi nogle, I kan se, der står, jeg ved ikke, om I kan læse det, der står frø øverst, og så står der spire på den anden der. Så alle projekter har 4 status, og jeg har sådan et diagram her, som forklarer det. Her har vi medlemmerne nederst, og så har vi så 4 typer af projekter. Der er frø, der er spire, og så er der plante og træ. Og et frø, det kan man sammenligne med en skrivebordsidé, altså til et eller andet, som man måske vil, man er ikke helt sikker, men man kan mærke, der rører sig på sig et eller andet. En spire er, hvor man har taget beslutning om, jo, den her, det er ikke bare en skrivebordsidé mere, nu vil vi det her, ikke? Og i første omgang er det så lidt større projekter, men det kan også være mindre ting, som vi skal se senere. Og så har vi så i New Circle Movement, hvornår er et projekt et vigtigt projekt. Og der har vi så sagt, 100 mennesker, der bakker op om et projekt og sætter deres stemmer på det, det er vigtigt nok til, at vi vil give det ressourcer. Og sige, det her det er noget, vi skal. Så det er sådan en filtreringsproces, kan man sige. Og et af det projekt, Tanja fortæller om lige om lidt, det er så Tenkvi, og det er så et projekt i fællesskabet. Man kan sige, det har status 3. Så det 3, I kan se der, det kunne vi sige, det er Tenkvi, det her spirituelle fitnesscenter. Og strukturen, det er så et fællesskab inde i fællesskabet, så det er præcis den samme platform, der bliver brugt af Tenkvi. I Tenkvi, der giver alle medlemmer af Tenkvi, det er så et lidt mindre gruppe end i New Circle Movement, de giver noget, de synes har værdi til Tenkvi, og det her, det er så vanddråber, de giver. Hvilken værdi har vanddråber? Jamen, de bestemmer, hvor kronerne går hen i New Circle Movement, så de er meget værdifulde. Og et basismedlemskab koster 100 vanddråber, og et komplet medlemskab koster 200 vanddråber. Og så tilsvarende ligesom et andet, så skal vi finde ud af, hvordan skal Tenkvis ressourcer fordeles. Og når jeg logger ind på som bruger, så viser platformen, hvad er min beholdning af de forskellige enheder. Jeg er interesseret i, hvor mange blommer jeg har, fordi det viser, hvor meget adgang har jeg til Tenkvis ressourcer. Jeg er også interesseret i, hvor mange vanddråber jeg har, fordi det viser, hvor meget adgang har jeg til de der spændende iværksætterprojekter, som er derude, og jeg kan måske selv starte nogle iværksætterprojekter også. Og så er der en månedlig tilførsel, og de her forskellige lokale valutaer har alle sammen en negativ rente. Så det vil sige, at de lige nu er den 10%. Det er kernetilgang på projektet, der sådan beslutter, hvor mange skal forsvinde hver måned. Og det betyder i praksis, at i modsætning til det eksisterende system, så er der en fast mængde valutaenheder, som kører rundt i systemet.
Lidt ligesom bitcoins, der er en fast mængde bitcoins, der kan produceres. Tilsvarende her er der en fast mængde valutaenheder, som kører rundt, og den stiger, når der kommer et nyt medlem, og den falder, når der er et medlem, der forsvinder. Og det system er anderledes end det, vi har nu. Fordi det, vi har nu, der er Ole, der er yderst til højre, han får, jeg ved ikke knap nok, hvor meget det er nu, men det er i hvert fald, han får næsten alle pengene i verden. Og så er der rigtig mange, som må klare sig virkelig fra håndens munden. Så det er ikke en god idé. Det er ikke en god måde at fordele ressourcerne på. Tilsvarende så er det en dum idé at smide mad ud. Det er en dum idé, selvom det kan betale sig markedsøkonomisk at brænde en lagerhal med mad af eller smide det ud, fordi det vil dumpe priserne, hvis det kommer på markedet. Så synes vi, det er dumt at smide det mad ud, fordi der er nogen, der er sultne. Så her, vores forslag er, at vi fordeler ressourcerne, og alle, der er ikke en centralt sted, at de her bytteenheder bliver produceret, den lokale valuta bliver produceret af borgerne selv. Og det er der et globalt behov for det her, fordi lige nu er det kontrolbaseret system det kører ligesom i sit eget spor, og der er brug for en fod i jorden, kan man sige, ikke? Som for at få balance i det, hvor det tillidsbaserede system får fat, og det er først nu, vi kan gøre det, fordi vi har redskaberne til det. Så hvorfor vokser New Circle Movement? Det er fordi andre byer ønsker Tinqi-centre. Det finder vi ud af, hvor mange der vil det. Og man har også, hvis man har en god idé, som man ønsker at præsentere via platformen, så koster det 54 kroner per måned. Så har du en hjemmeside til din idé, og du kan skaffe ressourcer til din idé. Og de redskaber, vi har afprøvet de sidste 3 år i Tinqi med booking af ressourcer og events osv., det får man med i købet. En anden grund til, at New Circle Movement vokser, er, at man har lyst til at være med i et af de her spændende projekter der, og I kan jo selv gå ind og kigge, når I kommer hjem på newcirclemovement.org og gøre for nogen, der er. Og endelig så kunne det være, at man tænker, hey, man kan se, her der er faktisk noget nyt i gang, og der er en mulighed for at lave en balancering af det her hjul, der er løbet lidt løbsk derude.